Course preview på Sport 2. Go! Og så kommer vi ned i den lidt naturlige, lidt rå sektion her. Ops. Der er lidt linjevalg her. Meget løst, meget støvet. Og igen lidt en linjevalg her. Jeg tager lidt forskelligt her. Og et lille drop. Og et hop. Eller et punkt. Og ned. Ops. Og et lille hop på turlinjen. Og ned og igennem svinget. Og træk den helt ind over mållinjen. Sådan der. Stærkt kørt.